Så hvor god en inhibitor der er, afhænger af inhibitionskonstanten, som vi har set, som er ligevægtskonstanten for det her ligevægt. Men den kan godt være svær at måle. Altså man skal, for at kunne måle den, skal man på en eller anden måde kunne identificere, hvor meget af det her enzym-inhibitor-kompleks du har. Det skal man på en eller anden måde kunne måle, og det er ikke altid lige let. Det, der tit er lettere at måle, ikke, det er en reaktionshastighed. Ikke? Fordi der omdanner du et substrat til produkt. De har tit meget forskellige egenskaber, og det er derfor let at måle, hvor meget noget forsvinder, eller hvor hurtigt noget bliver dannet. Så i stedet for at måle KI, så måler man tit det, der hedder IC50. Og det gør man ud fra sådan et plot her. Så først måler man reaktionshastigheden uden inhibitor, det jo så har sig, ved en bestemt substratkoncentration. Så tilsætter man så inhibitor og måler det igen. Og så har man så forholdet mellem de to, og det kan man så plotte som en funktion af inhibitorkoncentration. Så ved meget, meget lav inhibitorkoncentration, hvis der har du nogenlunde den samme aktivitet, som du vil have helt uden inhibitor. Og ved meget, meget høj inhibitorkoncentration, ja, der er det meste af enzymet bundet til inhibitoren, og derfor fungerer den ikke. Og hvis du så går hen og aflæser inhibitorkoncentrationen, hvor det her forhold er 50%, så får du det, der hedder IC50. Og det er så der, hvor reaktionshastigheden med inhibitor er 50% af den maksimale reaktionshastighed, eller reaktionshastigheden uden inhibitor. Og igen, det her det er så gjort ved den samme start-substrat-koncentration hele tiden. Og så kan man så udregne inhibitionskonstanten fra IC50-værdien, hvis man ville det. Så som vi har set for eksempel for en kompetitiv hæmmer, hvis det er den inhibitionskonstant, man gerne vil have, så er forholdet sådan her. Eller så er Michaelis-ligningen sådan her. Så hvis man så dividerer den her ligning, hvor man har en inhibitorkoncentration, der gør, at den her reaktionshastighed er 50% af det, den er uden inhibitor, det vil sige, så er den her værdi IC50, ikke? Så kan man sætte de her to ligninger sammen. Det her, det er 50%, ikke? Per definition, så er substratkoncentrationen lige med IC50, og så kan man så løse for IC50 her, og så får man den her værdi. Så det vil sige, hvis du kender KM, og det kan du jo få ved målinger, og du indsætter substratkoncentrationen, du har brugt til at måle den her IC50-værdi, jamen så kan du løse for inhibitionskonstanten og få værdien på den måde. Det kan man så også gøre for de andre typer af inhibition eller hæmning, og så får du så de her ligninger her for IC50. Okay, her er et spørgsmål til dig, så lad os prøve det af. Så du har lavet de her målinger ved en substratkoncentration af 1 mikromolær. Så hvis KM også er 1 mikromolær, hvad er KI så? Så stop, pause videoen, tænk lidt over det, og når du er klar, så tryk play igen. Klar? Det må så næsten være, at du har en inhibitionskonstant på 1 mikromolær. Så måden du gør det på, at du går ind her og aflæser, hvad IC50 er. Den er så 2 mikromolær. Så den her værdi er 2. Substratkoncentrationen er 1 mikromolær, KM er 1 mikromolær, så hvis du sætter det ind her, har du så den her ligning her, hvor du har 2 lige med KI times gange 2, og det må så betyde, at KI er 1.